Jamen, software design er en kandidatuddannelse i IT, der er for alle, uanset om de har læst humaniora eller naturvidenskab eller samfundsvidenskab på deres bacheloruddannelse. Jeg kommer selv fra journalistik, men der er også nogen, der har læst dramaturgi eller nogen, der er ingeniører. Men det, som folk har til fælles, er, at de synes, at IT er spændende, men ikke nødvendigvis har den store erfaring med det. Jeg vidste, at jeg interesserede mig meget for samfundet og for at løse nogle samfundsvidenskabelige sådan, eller samfundsmæssige problemer. Og det var meget det, der drev mig, da jeg skulle vælge en uddannelse, men det var slet ikke en overvejelse, at IT var en mulighed der. Jeg troede, IT var sådan noget med at reparere printer eller at spille computer. Jeg havde frygtet, at det ville være sværere at komme tilbage på skolebænken, end det egentlig viste sig at være. Jeg havde frygtet, at jeg ville være den ældste, og at jeg ville være helt ved siden af, fordi jeg kom og havde været ude på arbejdsmarkedet i nogle år. Men jeg synes faktisk, at jeg har mødt rigtig mange ligesindede, og jeg har også fundet ud af, at bare fordi man er lidt forskellige steder i livet, så kan man jo stadig godt samles om en masse ting, når, især når man også har en fælles faglig interesse. IT kan fjerne den støj, der er i mange af de sager, som det offentlige skal forholde sig til, så medarbejderne de kan bruge deres ressourcer der, hvor de er nødvendige, og der, hvor det virkelig kan gøre en forskel for de borgere, de er i kontakt med, de mennesker, der har brug for hjælp fra systemet, om det er fra kommunerne eller fra regionen eller på hospitalerne, eller hvordan det nu engang er. Og jeg vil gerne bruge mine evner inden for IT til at være med til at løse det problem.